Hej, Morten fra Cykelgear her. Vi skal i dag lige kigge på, hvordan man justerer et Nexus 3 gear fra Shimano. Du skal bruge en tiernøgle og så dine fingre. Det er meget nemt. Kig med. Vi har de indvendige gear her, og det fungerer på den måde, at den skubber en pind ind og ud. Og vi har de her tre gear, der er i navnet Nexus 3. Det her, det er anden gear. Første og tredje. Så vi skal have sat den i anden. Vi justerer den sådan set ud fra anden gear, og når den er i anden gear, så skal den så passe med, at den er inden for de her to streger her, som de så fint har lavet en markør for. Så man kigger igennem det her vindue her, og så imellem de her to streger, der skal den her gule markør simpelthen være. Og det justerer man hernede på det her, hvor at du med fingrene simpelthen justerer den her frem og tilbage, men den her, den er låst. Så der skal vi have den her tiernøgle til at løsne sådan en lille mødtrik her, som der lige låser kontra. Og så kan du faktisk ellers ret med fingrene køre den her rundt. Så får vi kørt den gule markør ind der, så den er lige midt imellem. Og så låser vi simpelthen den her mødtrik igen. Bum bum, der, den er låst, og det sidder som det skal. Og vi kan skifte gear. Tredje, anden og første. Og den er simpelthen lige der, hvor den skal være. Så sådan justerer man Nexus 3 gear. Så let var det. Hej hej.